Rækker af penge desværre ikke til en af de nye BMW G80 M-modeller. Så er det måske en lille trøst, at du kan få din BMW til at ligne dem bare en smule. LED-ombygningskit til diverse BMW-modeller i gul, som minder om dem og de nye M-modeller. Vi har nogle ombygningskit, som passer til en serie, 3. serie og 5. serie. Og det fordeler årgange fra 2009 til 2024. Uanset hvorfor model du kører i, får du et komplet sæt til højre og venstre side. Antallet af LED-print det varierer. Nogle modeller har kun 2, andre har helt op til 6. Men resultatet er i sidste ende det samme, og det ser altså bare fag ud, hvis du spørger os. Monteringen det kan godt variere fra model til model. Mads her, han måtte afmontere forkofanger og sin F3'er for at komme ind til forløjter, hvor print de sætter. Men igen, det er meget forskelligt fra bil til bil. En ting er fælles for alle, det er noget det virkelig skiller sig ud, må man sige. Er du trucker, og vil du gerne have din BMW til at matche lastbil, så kan det i hvert fald lade sig gøre noget.